Velkommen. Jeg vil vise dig en øvelse inden for hormonyoga. En øvelse for vores binyre, men samtidig også en øvelse, som vi også inden for hormonyoga kalder for en universal øvelse, fordi at selvom vi slutter af med at have fokus på vores binyre, binyrerne sidder, fordi at tage den sidder som sådan en hat oven på nyrerne, så du sådan kontakter dine binyre for kvinder, der hvor vi har BH-stroppen, og ellers sådan cirka under dine skulderblade. Men udover binyrerne, så arbejder vi også her med vores kønsorganer, som vi får en stimulering af, en massering af. Vi arbejder med alle de indre organer i bughulen, lever, milt, tarmområdet. Vi arbejder med hele vores bækkenområde, mobilisering af bækkenet, mobilisering videre op langs ryggen. Vi arbejder med stimulering af vores hjerte-lungeområde, af skjoldbruskkirtlen, som der er super vigtig i forhold til vores stofskifte og i forhold til vores hormonforsvar. Og vi har også samtidig en stimulering op til hypofysen, som der ligesom er vores sådan, projektleder for over alle hormonerne. Og samtidig også en stimulering af vores koordineringsevne. I forhold til binyrerne, kan man sige, at binyrerne er super vigtige i forhold til vores generelle hormonbalance. Der skal ikke særlig meget stress til i vores liv, før at binyrerne de begynder at gå ind og blive påvirket. Binyrerne har den fantastiske funktion, at når vi skal præstere noget ekstra, når vi skal være handlekraftige, ud og agere i verden, så giver de os noradrenalin og adrenalin, som der er de her gode hormoner til ligesom sådan at sætte gang i vores produktivitet, i vores handlekraft. Men samtidig, så skal der ikke være en særlig langvarig stresspåvirkning, før at kortisol begynder at tage over. Kortisol er også super vigtig og også nødvendig for os. Men hvis vi bliver ved med at være stresset over længere tid, så vil binyrerne begynde at træde ind i sådan et form for det, man kalder for binyretræthed, hvor kroppen ikke længere kan producere nok kortisol. Derudover, så sker der det, at kortisol produceres af de samme byggesten som vores kvindelige kønshormon, progesteron. Og når kroppen så får besked om, hey, jeg skal hjælpe med at præstere, der er brug for noget ekstra kortisol, så tænker kroppen, okay, så bruger jeg min byggesten til at producere kortisol. Det vil sige, at vi går ind og får en sænkning i vores progesteronniveau. Når progesteron falder, så vil østrogen tilsvarende stige. Og så er det, at vi kan begynde at gå ind og få de her menstruationsforstyrrelser, meget voldsomme PMS-symptomer omkring ægløsningstidspunktet med migræne, meget følelsesmæssige udsving. Og at vi kan begynde at få problemer med at blive gravide, hvis det er det, vi ønsker. Og fortsætter vi i den balance, så vil vi gå ind og få skabt endnu større forskel på østrogen, progesteron og begynde at få de her symptomer på at have for meget østrogen, som der så kan begynde at gå ind og give os noget vægtøgning, væske i kroppen, ømme led, og videre kan det gå ind og skabe en masse uforstyrrelser i vores hormonsystem. Ender vi i en binyretræthed, så er vi der, hvor man også kan kalde for, at vi er ved at være udbrændte. Og i det, at kortisol også er vigtig i forhold til udskillelsen af vores stofskiftehormoner, så vil vi også, når kortisol er ved at være opbrugt, begynde at kunne gå ind og få en stofskiftepåvirkning. Så den her lille korte introduktion for at belyse, hvor kompliceret vores hormonsystem det er, og hvor vigtigt det er, at vi går ind og arbejder med at balancere det. Og du faktisk kan gå ind og balancere det selv ved hjælp af hormonyogaøvelserne. Så den konkrete øvelse her, hvor vi går ind og arbejder først og fremmest på binyrerne. Det er også en fantastisk øvelse, når vi taler sådan rent yogisk, rent ind i chakrasystemet, hvor at du er inde og arbejde med dit rodchakra, dit fundament, der hvor du ligesom hører til, dit
hare-chakra, dit seksualchakra, din kreativitet, din seksualitet og dit solar plexus, din indre ild, din livskraft, din handlekraft, din selvtillid. Så dem går vi rent sådan yogisk, rent energimæssigt ind og stimulerer og får balanceret. Som i al hormonyoga med udspring i midt-yogaen, så går vi ind og afslutter øvelsen med en rodlås. Rodlås, det laver du ikke, hvis du har i første del af din menstruationscyklus. Rodlåsen går ud på, at jeg guider ind i en vejrtrækning med først en indånding, så en udånding. Så bliver du i det lufttomme rum i din vejrholdning og laver en sammentrækning omkring din endetarmsmuskel. Du trækker urinrøret op og ind, og du spænder den allernederste del af maven. Så holder du det spænd, holder vejret, og har en fornemmelse af, at du sender bækkenbunden op mod hovedet. Og samtidig, rent yogisk, hvis du også arbejder med det, en fornemmelse af, at du sender energien hele vejen op langs rygsøjlen. Jeg guider dig ind og skal holde i cirka 15 sekunder. Så giver du langsomt slip på rodlåsen, tager en indånding, holder igen vejret, og så fokuserer du på din binyre. I vejrholdningen fokuserer på din binyre. Forestiller dig øget blodgennemstrømning omkring din binyre. Hvis det giver mening for dig, kan du også forestille dig hvidt lys omkring din binyre. Igen, mens jeg guider dig til at være i det lufttomme rum, og så giver du slip på en ny udånding. Og derfra guider jeg dig ned til en 2 minutters afspænding. Det er super vigtigt, når vi arbejder med hormonyoga ud fra midt-yoga-konceptet, at du efter hver øvelse kommer ind i en minimum 2 minutters afspænding. Så du kommer ned i det parasympatiske nervesystem, det beroligende nervesystem. Så på den måde er vi hele tiden inde og arbejde med det sympatiske, der hvor vi er aktive, det parasympatiske, der hvor vi er afslappet, beroliget. Det vil også være med til at gå ind og hjælpe dig til at komme ind i sådan en balanceret tilstand i forhold til, hvis at du har lidt stress, der udfordrer dig. Det vil også hjælpe dig til, at du og i det hele taget bliver opmærksom på, hvad vil det sige at være i en afspændt tilstand. Der er mange af os, der faktisk kan gå rundt og rende rundt i en konstant sådan form for opspændt, anspændt tilstand i vores krop, rent mentalt, rent psykisk. Og hvis vi er opspændte, hvis vi er anspændte, så kan vi heller ikke rigtig mærke, hvad der er på spil. Så ved vi går ind og kommer ind i det parasympatiske nervesystem, det beroligende nervesystem, så bliver det nemmere for os at mærke, hvad er det, der sker i min krop og mit sind. Så er du klar? Husk, hvis du har menstruation de første dage, så laver du ikke rodlås. Så kan du forestille dig, at du laver den. Så find et blødt underlag, en yogamåtte, hvis du har det. Tæppe, hvis du ved, at du har lidt udfordringer med knæene. Så putter du tæppet ind under dine knæ. Så ikke for højt, men så du har det støtte til dine knæ. Kommer ind og står på alle 4. Så her er lige lidt justering. Du skal komme ind og stå, så du har dine hænder under dine skuldre. En god bredde hen over håndryggen. Vær lige opmærksom på, at du ikke kommer til at stå og låse i albuen, så hvis din indersiden af albuen peger lige frem, så låser du op i nakken. Så du skal om og dreje, så indersiden af albueleden peger ind imod hinanden. Så du kommer ind og får bløde skuldre, får en bredde hen over dine skuldre. Så du har den her fornemmelse af, at din vægtbæring, den starter hen over skuldrene, så måske et lille buk i albueledet, og forplanter sig videre ned til armene. På samme måde nede ved dine ben. Dine knæ er under dine hofter. Du står i hoftebredde. Fornemmelse af, at vægtbæringen starter fra bækkenområdet og forplanter sig videre ned til benene. Hvis nu du kan mærke, at det her det gør ondt i dit håndled, eller det gør ondt op i dine skuldre, så kan du også bukke i forhold til håndledet, dit yogamåtte, og så lige komme ind og stå med lidt støtte her. I forhold til, hvis du kan mærke, at det kommer til at gøre ondt i nakke og skuldre, så kan du komme ned og ligge på underarmene, på dine hænder. Godt. Øvelsen hedder ko-kat med hoftecirkler. Ko-kat kender du måske fra
dine gymnastiktimer eller fra anden yogaklasse, hvor du ruller med halebenen skiftevis op og ned, svejer i ryggen og krummer i ryggen. Det skal vi have sat sammen med hofte-bækken-cirkulation, så du kommer ind i en bevægelse, hvor du kører rundt med hele bækkenpartiet. Halvdelen af cirklen er halebenet opad, den anden halvdel af cirklen er halebenet nedad. Så det, der er vigtigt her, det er, at du ikke kommer til at køre tilbage med bækkenpartiet. Kør tilbage med benene, så bækkenet skal bevare den 90 graders vinkel fra bækkenet og ned til dine underben. Så du arbejder dig ind her. Du kan sådan have billedet af, hvis du havde en pen mellem dine baller, så tegnede du en cirkel på bagvæggen. Arbejder dig ind til en legende, fri bevægelse. Arbejd dig ind til al din feminine energi, din ynde, din powerfulhed, din kreativitet, din seksualitet. Alt det, der er lækkert ved at være kvinde. Samtidig med, at du har en opmærksomhed på, hvad der sker om i bækkenområdet, hvad der sker om i den nederste del af ryggen, så du ikke kommer til at overgøre bevægelsen. Og hovedet følger med mindre at du har noget med din nakke, så kan du holde hovedet stille. Bare kig ned i underlaget. Og så kommer du til midten, og så begynder du at køre modsat vej rundt. Holder kontakten til energien i bevægelsen, al din femininitet, kraft og styrke, frihed, ynde. Og så kommer du til midten og gør så klar til afsluttende rodlås. Så du tager en indånding, udånding, holder vejret, spænder op omkring din endetarmsmuskel, trækker urinrøret op og ind, spænder den nederste del af maven, holder det spænd, holder vejret. Ha' en fornemmelse af, at du sender bækkenbunden op mod hovedet, lader energien løbe hele vejen op langs rygsøjlen. Giv langsomt slip på rodlåsen, tag en ny indånding. Hold vejret og fokuser på dine binyrer. Forestil dig dine binyrer. Varme, eventuelt hvidt lys til binyrerne. Og giv slip på en udånding. Tag en indånding. Og på udånding send knæene lidt ud til siden. Skub dig tilbage med hælene mod numsen og kom ind i Balasana, barnestilling. Start lige med at lade hænderne være frem foran dig, så du lige får strukket ud her. Og ellers så arbejder du dig ind, hvor du kan knytte hænderne oven på hinanden og lade panden hvile her. Du kan lade armene blive frem foran dig, eller du kan lade dem komme ned langs siden af kroppen. Og så finder du ind til den afspændte tilstand her i Balasana, barnestilling. Har en fornemmelse af at lade hofterne smelte ned mod underlaget. Simpelthen du kan få din vejrtrækning til at køre blidt om i lændeområdet, så du masserer om i lændeområdet. Jeg slipper hele kroppen, bløde skuldre. Følger vejrtrækningen, din indånding og din udånding. Tillader alting at være lige som det er lige nu. Indånding og udånding. Lad energien fra bevægelsen cirkulere rundt i hele kroppen.
Indånding og udånding. Namaste.